Jamen, det her, det er jo så min første figur, og det var den, der startede hele seancen her med min passion. En giraf, der cykler på en minicykel og skal forestille at gøre det op ad en bjerg, ikke? Og så har den det der sjove udtryk i ansigtet, som jeg simpelthen faldt pladask for. Ikke? Hej, jeg er Ole Sørensen. Jeg er formand for Dansk Kendrikforening. Jeg har jo cirka 16.000 forskellige effekter for Kendrick, som har en cirka værdi af 300.000, hvis vi kigger i katalogerne. Men når man har så stor en samling, så kan man jo godt være lidt stolt af den, ikke? Altså min yndlingsfigur, eller det er jo selvfølgelig min metalfigur. Jeg har omkring 400 forskellige. Og så har jeg nogle Wings-piger, nogle Barbie-piger fra Italien. Som jeg er helt vild med, fordi jeg synes, der er så mange detaljer i det, og man har givet dem ekstra kjoler med. Det synes jeg er super rent. Nu er det sådan, at chokoladen, den forærer vi væk til andre, og af omveje, så kommer det faktisk ind på Rigshospitalet. Så vi har en gylden regel her i foreningen, og vi åbner æggene, så skal vi lige sikre os, at der ikke kommer noget snavs på osv. Så vi påfører os lige nogle handsker. Nummer 5. Ej, man bliver aldrig træt af at åbne kinder, ikke? Det er jo spænding med det. Og så finder du alle figurerne. Det synes jeg er super rent. Ja, altså jeg har de 7 ud af de 8 indtil nu, så det er egentlig meget godt. Jamen, i dag der har vi 6 af vores medlemmer, der er troppet op. Så vi går 6 år tilbage, der var vi omkring de 40 medlemmer, ikke? Så vi har oplevet en kæmpe fald. Så håber vi også, at der er nogen, der kommer ud af skabet. Der er sådan, der er nogen, der ikke vil være ved, at de samler på Kendrick, fordi de mener, at det måske er for barnligt. Det er i vores øjne absolut ikke. Det er absolut noget for voksne. Det er for vores mening i hvert fald.